Jens Abel Sørensen, transfervinduet er smækket i, og vi måtte sige farvel til Emil Berggren. Var det en del af planen? Ja, man kan sige, at vi har jo hele tiden vidst, at Emil kunne være på vej væk i det vindue her, og vi havde jo egentlig håbet at kunne holde ham, men set i bagspejlet, så tror jeg, det er en rigtig god chance for Emil, og jeg er død glad på hans vegne, og død stolt på klubbens vegne, at vi lige pludselig er i stand til at sælge en spiller til Tyskland, og jeg kan sige, at Sten og jeg har siddet og nørkelt med nogle papirer og noget computer, og mange ting, der skulle gå op i en højere enhed, før sådan et salg egentlig går i orden, så det har også været en oplevelse for os, men vi ønsker Emil held og lykke, og jeg tror på, at det bliver et godt skifte for ham. Ja, så røg der noget talent ud af truppen, men der er kommet rutine ind. Mikkel Thyssen, hvad kan du sige om ham? Ja, det kan man jo sige, og det gik rigtig stærkt med Mikkel. Vi fik lige pludselig en chance for at kunne tilknytte ham, og det er jeg for det første rigtig stolt over på klubbens vegne, at vi lige pludselig kan tiltrække sådan en kaliber spiller, der har været anfører i Midtjylland og har været anfører i Brøndby og har spillet A-landskampe, så det er sådan lidt vildt, at han lige pludselig står her, og det synes jeg også, det siger lidt om, hvad han er for en fyr. Vi snakkede med ham i Portugal, og så skulle han, som du selv fandt til ham, en flybillet. Ikke bare en, ej heller to, men hele tre flyafgange skulle han med for at komme til Tyrkiet, og det gjorde han sent i går aftes, og i dag har han allerede spillet en halvleg, så han tegner til at blive ikke andet, eller om ikke andet et frisk pust i klubben, men så også en, der kan være med til at flytte os yderligere. Men selvom transfervinduet er smækket i, så er det vel ikke helt lukket for klubben? Nej, der skete jo det i går aftes, at vi har sat vores lid til, at vi kunne leje en angriber i Midtjylland, og det viste sig, at det kunne vi så ikke alligevel, og det satte os lidt tilbage, kan man sige, fordi vi ville jo gerne erstatte Emil på en eller anden måde, og det gør så, at vores vindue det er lidt længere åbent, end vi egentlig havde håbet på, men sådan er det nogle gange, og vi kan ikke bestemme over de andre klubber spillere, selvom jeg gerne vil, men det kan jeg trods alt ikke, så vi må ud og kigge på nogen, som eventuelt er kontraktfri nu. Og til slut, hvordan vurderer du så holdet er rustet til at møde forårssæsonen her i Superligaen? Jamen altså, jeg synes, vi er rigtig godt rustet. Altså sådan en træningslejr her, kan man se, at der bliver bare arbejdet stenhårdt fra morgen til aften, og de lever sundt, drengene, og de... Altså, jeg synes, vi har flyttet os rigtig meget på ganske få år, og lige nu har vi aldrig været bedre, end vi er lige nu her, så jeg synes, vi føler os godt rustet, men det tænker jeg også mange af de andre hold er.